Hej YouTube og velkommen til Mads og Hans Gameplay. Vi vil spille lidt og sådan noget. Og jeg spiller på min anden bror, som bliver givet væk, hvis det er sådan, vi får 50 abonnenter. 50 abonnenter. Den første der i 50 abonnenter, og den første der liker den nyeste video. Den første der skriver en kommentar, og skal lige skrive. Hvad skal den så skrive? En Skype-navn eller hvad? Ja. Hvis du har Skype, hvis du ikke har Skype, så skriv det Facebook. Hvis du ikke har Facebook, så lav en Facebook. Eller en Skype. Og så får vi, og det er den her. Vi gør lige en lille for os selv. Level 24. Og så kan jeg lige vise nogle ting. Og det er sådan lidt random ting. Ups. Nej, nu. Lige ved at have. Nå, der var lige et teknisk problem. Nå, vi skal gå til hen. Så jeg skal lige tage en masse ting. Det gør jeg lige hurtigt. Stopper det der virkelig? Lad nu ved. Ja, der er lidt teknisk problem med min computer. Det er fordi du rører med 2 fingre på musen, så gør den skærmen mindre. Nej, jeg rører ikke 2 fingre på. Jo, du skal kun, det er fordi den her, du rører herover med den her. Det må du ikke. Det er vel gud, jeg godt med. Sådan, Mads, jeg er klar nu. Det er jeg ikke. Til at vise ting. Hvor tager krabbe fra? Det ved jeg godt. Okay, YouTube, her kommer nogle armor og nogle våben og noget hjælp og måske det gør, så I kan se det her. Vi starter med våben. Så den har sådan sygt mange ting over for duelt. Og de fleste er aser, som man bare kan smide med ind i banken. Men den her bror, den bliver givet væk, hvis vi får 50 abonnenter. Eller, nej, 50 like på den her video. Det er bedre. Ja, 50 like. Og så er den første, der skriver en kommentar på den her video her, får den der bruger. Vi laver der. Okay, nu er det armor. Den første, der skriver en kommentar på den her video, får den her bruger. Og I skal skrive jeres Skype-navn eller Facebook. Og så kontakter vi jer der. Er det lavet for dunhjulet? Nej. Den har Alfa Mega som class. Og så kommer armor og sådan noget. Så den første, der kommer i kontakt med os, det var super for dig, fordi du får den gratis. Og det eneste grund til, at vi skal have din Facebook eller Skype, er fordi enten, hvis du gerne vil snakke med os eller noget, og hvis vi skal give dig koden. Vi skriver den i hvert fald ikke i kommentaren. Nej. Det er i hvert fald lidt dumt. Fordi så er der mange, der tager den. Jeg ved godt, den har sådan lidt grimme ting. Vi kunne egentlig skrive det i kommentaren, hvad den hed og hvad koden var. Og så bare se, hvornår den blev taget. Nej, det er ikke sjovt. Og det er hjelme. Ja, det er sjovt at lave en.
Og jeg ved faktisk, jeg skal lige skifte til den her igen, i stedet for den her. Nå der. Og så er det de her kapper. Og det her pet, jeg har på. Bankpet. Som jeg har. Bare en anden slags. Nå, det var lige det. Den har flere ting i banken, men jeg har kun ingen plads i min backpack, så... Der skal til tekniske problemer. Nå, hvad skal vi lave? Det ved jeg ikke, men det var i hvert fald den første, der... Nu vil jeg vise alle mine ting. Ved du? Ja. Okay, vi starter fra den den er klar. Og der er mange ting, der skal i banken. Og hvis I får brugeren, så ligger alle AC-ting i banken. Okay, den har kun AC-ting, fuck det. Så ligger alle tingene ud over det sæt, den har på i banken. Fordi så har jeg meget mere plads i banken. I inventaret. Og det kan være, der kommer nye ting på den og sådan noget, fordi det vil være, jeg køber noget. Jeg viser ikke alle mine ting, fordi de fleste, nogle af tingene er inde i min bank, og der er røv mange ting. Du kan bare vise, hvad du har i din bank. Det er ikke til. Nå, YouTube, det var alt for i dag, siger jeg.